Nå, hvad så der? Det er rotten her, og nu virker det endelig. Ja. I dag der skal vi snakke om blandt andet det med stream, og det kan blive onsdag. Hver onsdag har jeg nemlig tid til at streame, og måske i weekenderne. Nu skal vi lige se, hvorfor gør du? Nu gør han. Så ja, jeg regner med hver onsdag klokken 3 kommer det til at være, og så måske frem hen mod klokken 6 og deromkring. Så en lille 3 timers tid, hvis der I har lyst til at komme ind og kigge. Ellers så kommer der nok til at komme en video som normalt, hvis der er lige husker at lave nogen. yes. Og så, det var egentlig bare det, jeg lige vil sige i starten, inden videoen begynder rigtigt, så ja. Nu til videoen. Som I kan se, så har jeg 2 millioner, det er ikke mange penge. Og til jer, der siger, det er mange penge, det er ikke mange penge, okay? Og jeg har betalt dyrt om for det her kontor. Nej, det har jeg ikke. Det har kostet mig 2,3. Men vi skal simpelthen købe en bil. Hey. Oh Jesus, hvad er det nu, man sætter sådan noget i det her stole? Hey, to sit down. Okay, det måtte jeg bare ikke før. Makes sense. Vi skal købe en bil for Doomsday Heist. Okay, hvorfor fuck snakker jeg så mærkeligt? Okay. Går vi herind. Og en Canis Camacho. Det ser da meget lækkert nok ud i orange. Office garage. Min kvarter, så er lukket. Ja. Cut 2. Og jeg spiller ikke flere penge. Eller ud. Det er jo fantastisk. Yes. Og så, vi skal lige have bestilt bordet kraftedeme, altså, kan få lov til at stå helt derop. Yes. Vi går simpelthen ned i min garage, så vi ses bare, når bilen er kommet. Altså, burde lortet skulle snart komme, altså. Jeg spiller altså ikke dealer. Jeg spiller altså ikke dealer. Okay. det var altså en pige. Det sagde du bare. Nej, det er caps lock, nej. Okay, ja, ja, jeg er med. Ja, kom så, vi laver et hjørne til det. Kom herover, vi skal lige slukke brandslukkeren. Oh, det er ind i væggen. Nå, men hvornår kommer den bil så? Hvad skrev han noget nyt? Ej, så kom den sgu. Nå, hvad skrev han? Den der. Altså ikke min mor. Hans mor er blevet menneske, bare ej, info. Nej. Du spørger mig, om den skal være blå. Skal den være blå? Ja. Er det på grund af, at jeg håber, at folk godt kan blå? Nej, det har intet med det at gøre. Hvad koster den? 350.000. Vi skal lige over 1000. Hvorfor bruger du ikke din egen office garage? Fordi jeg ikke har købt sådan en mekaniker. Nå. Det venter jeg lige til, at jeg har en ordentlig indkomst, og jeg kan tjene pengene tilbage på 0,2. Ja, ja. XD. Selvom på en uge, altså, der har tjent over 10 millioner. Du skal bare, alle dine business, du har, du skal bare have dem fuldt op. Jake, vi skal spørge om, hvad kan den LS do for you? Altså, du skal bare have din business fuld op, deres stok. Kan man skrive? Okay, sådan der. Okay, der er faktisk mange her. Bombers, front bombers. Okay. Okay, til at starte med, ikke nu. Sådan den er faktisk okay. Der er faktisk ret mange.
Altså. Den her er sgu helt i orden. Den tager vi. Så tager vi for fuck skal den have bagpå. Okay, vi laver kun visuelle opgraderinger, for jeg har ingen penge. Åh! That's the sound of a thousand panties dropping. Dors. Okay, hvad for nogen skal det være? Bare køre helt op fra toppen af og køre ned. Den øverste, for det der er mest fæsen. Den her? Men der er, ja. Vi kan lige lave nogle andre først. Den der, den ser faktisk godt ud. Næsten stone ud, den der. Den der? Ja. Ah, ja, den der. Nej. Okay, den hvor der står noget, eller den hvor der ikke står noget? Den der, hvor der står noget. Med hud. Wow, wow. Ikke carbon, det er i hvert fald grønt. Mm. Wow, ey! Der var faktisk rigtig meget på, men det var måske for meget. Nej, jeg kan lide den her. Ulti hurt. Der er et lys. Okay, det er bare dem der. Library. Hmm. Jeg skal ikke se library'en ordentligt. Skal det være en army car? Ja. Skal lige respray primary man. Det ser faktisk godt ud af den farve der. Det skal jo sort, ikke? Jo. Oh, så er vi enige. Går lige tilbage til Larry. Okay. Altså den her så på en måde fået, det gør den her også. Mm, den der tror faktisk ser, det ser okay. Den der? Ja, den ser okay sådan i forhold til hvad jeg lige kan se. Plate, den skal også være sort, fordi det er et militærkørsel. Ja. Og respray, her vil lave rubber cage. Det er bare være standard. Yeah. Skal der være noget bagpå? Ja, det synes jeg, sort. Skal de være de store, eller de lidt mindre? De store, ja. De store. Og nu bliver vi nødt til at ændre dem her, fordi vi har den farve til alt det andet. Uff. Ja. Skal du have tag på, eller ej? Ja, det synes jeg, hvis nu det regner jo. Altså, vi vil jo ikke være på ude. Okay. Næsten bedste ud. Okay, vi skal ikke sælge skørts. Ja. Bare en stor. Den er altså fået grønt, synes jeg. Ja. Suspension. Ej, det er altså et off-road. Ja, altså, den skal være høj. Bedliners, hvad fanden er det? Ja. Ej, det er for meget, synes jeg. Det er det. Ja. Nullity. Utah. Nej, okay. Okay, vi skal lige have en offroad. Vi skal lige have nogle hjul, der matcher de gamle. Okay, det er der ikke noget, der er. Tag bare min yndlings offroad hjul. Fordi, hvorfor kan man ikke få matte colors til hjul? Yeah. Der. Det passer meget godt. Den passer perfekt. Nej, tag design. Okay, det ser nice ud. Tag achievements bulletproof. Best tires on the market. Best tires on the market. Okay, vi gør vinduerne toner. Ja. How the fuck? Nå, der er en bagrude. Okay, for sjov skyld, så vil jeg gerne lige prøve at gøre det her. Og så lige, hvad det hedder.
Look at Sharp. Hvem er det? Jake. Det synes du ikke? Jo, det ser faktisk okay. Okay. Det er faktisk ikke helt dårligt. Okay, nu skal vi se tilfælde af, der er noget, vi har glemt. Vinduer, bedlines. Dum dum god, transmission, super good, cell, roof, roof, cage plate, library, lights, horn. Armo. Truck. Truck. Det er sådan der, det har jeg også taget. Hood, det var der, girl. Jamen, det var der. Okay. Jamen, jeg tror, det var det. Så lad os op i bakkerne og prøve. Jamen, så hvis man kommer over til Montilia, der er jeg lige ved over tune lortet, fordi at jeg fandt ud af, at uden tune, så havde den måske ikke helt en chance, på grund af, at den ikke har så mange hestebøffer. Så lad os lige prøve at få kastet den lidt rundt herovre i bjergene. Så jeg starter med at klikke den op her. Okay, ja. Omragen. Her vil jeg komme op på choppen af Mount Chiliad. Det kunne altså rimelig godt se i forhold til mange andre biler, hvis jeg lige kan så sige. Okay, nu kommer vi her til de næsten lodret stykke. Jeg vil sætte en rimelig hardcore oplevelse, jeg kan godt på her. Jeg vil ikke ud af kanten. Op på mig, til lige at. Kør på det her stykke klippe. Okay, ingen problemer. Ej, altså smæk i den her. Kan jeg fandme godt fortælle. Det her, det er sgu en offroader, der vil noget, Kajle. Ja, det er godt. Prøver vi at køre den stille og roligt ned ad Mount Chiliad. Og så prøver vi at se, om vi kan vende den som midtaks. Fordi så er det den første bil, der er kommet op. Og så bliver det igen herfra. Det vil jeg godt lide. Okay, jeg tror, vi skal lige finde en mere fair vej. Jeg vil lige tage en her 50 Okay, nu skal jeg ikke tage på en kæve, hvor jeg er nødt igen,
stop her. Åh, Jesus. Okay, jeg starter igen, hvis jeg kommer op. Du kan også hjælpe med at resupply, når du er færdig. Ja. Nå, 20 minutter senere. Okay. Ja, jeg tror i hvert fald, der er gået så lang tid. Muligvis har jeg lige fundet en vej. Og jeg bliver bare ved med at falde tilbage. Hver gang jeg kommer halvvejs op af, hvor jeg er, så falder jeg ned igen. Sådan vil jeg lige prøve at komme op her. Så nu tager jeg rundt af det der stenværk. Det har vi bekræftet lidt, okay, men det sidste jeg vil sige, rigtig mange tak fordi I så med på den her video, og husk at der kommer livestream hver onsdag, hvis I har set så langt, og ja. Jeg har ikke mere at sige end, vi ses.